kære folk, der spiller rollespil. Orkerne. Eller, sådan skal vi slet ikke starte. Hvis man har en vildskab ind i sig, og en ork ind i sig, så kommer spil orken også næst på 14 dage. Vi vil gerne have så mange orker som muligt. Jo flere orker vi er, jo mere bange bliver menneskerne. Så kom med og spil ork ved Giants rollespil. Hej.